Vikingslangerne! Mathias Kjærsen, i morgen der tager vi til Viborg og spiller vel noget, vi godt kan kalde en topkamp. Men Viborg, det er jo også en klub for dig, hvor du tidligere har været. Har det nogen betydning i morgen for dig? Ja, jeg tror, jeg vil jo lyve, hvis ikke det har en vis betydning. Men det er også trods alt så mange år siden, jeg har været der. Og jeg var også en mere ungdomsspiller, end jeg var en del af førsteholdstruppen. Så på en måde jo, fordi Viborg er også den by, jeg kommer fra. Og det er det hold, hvor jeg blev opfostret, hvis man kan sige det sådan. Men der er bare ikke nogen rigtig tilbage fra da jeg var der, og det er mange år siden. Så det har en vis betydning. Det betyder måske lidt mere end nogle af de andre kampe, men så synes jeg heller ikke, det er en kamp ligesom alle andre. Og hvis vi kigger på vores start, så har vi fået 3 sejre i 4 kampe. Det er vel godkendt, eller hvad tænker du? Ja, det synes jeg. Altså, både spillemæssigt og resultatmæssigt har det egentlig været rigtig fint. Som vi er hernede, der ærger vi os over, at vi ikke får noget med fra den første kamp mod Vendsyssel, men de 3 resterende kampe har været rigtig fint. Og det vigtigste, synes jeg, er, at det er en opadgående kurve, hvor vi måske piker i de her 4 kampe mod Vejle og spiller en rigtig fin kamp. Og det er noget af det, vi skal bygge videre på og tage med til onsdag. Ja, for hvis vi kigger på vores træningskampe, så var det jo ikke, fordi vi havde de mål. Der havde Skovel reelt set kun 1 mål, og det var et selvmål nede i Tyskland. Men det virker ikke, som om vi har problemer med at få hul på byllen eller få skabt chancer her i turneringen. Nej, vi har skabt et hav af chancer, og det er tit sådan i fodbold, at det er også virkelig vigtigt at komme frem til chancerne og få dem lavet. Så skal de nok komme ind på et eller andet tidspunkt. For os der har det også været vigtigt, tror jeg, at få scoret, så man ikke går og kigger på det der 0, som vi jo har gjort i træningskampene. Så vi har produceret rigtig mange chancer, og det giver os jo muligheden for at lave flere mål. Og det så man blandt andet mod Vejle, hvor vi jo skal lave nogle flere mål, men kommer der alligevel frem med 1-0. Så der er i hvert fald mulighed for at lave endnu flere mål fra vores side. Og hvis vi kigger lidt mere på dig, så må vi jo sige, at du allerede nu i den her sæson har fået en mere markant rolle, end du havde sidste år. Det er vel dejligt for dig endelig at få lov til at vise, hvad du kan? Ja, det er det da, selvfølgelig. Jeg er gået næsten et år ikke at have spillet, men har hele tiden arbejdet selv på træningsbanen og med de andre gutter. Og de har også været gode til at få mig til at holde humøret oppe og blive ved med at træne. Og det bærer jo så heldigvis frugt nu, fordi at havde jeg bare lænt mig tilbage, så havde jeg ikke været i den form, som jeg er nu. Og jeg havde ikke været klar til at få den chance, som jeg jo så har fået her i opstarten. Den ville jeg have svært ved at gribe, hvis jeg bare havde sat mig derhjemme og syntes, det var synd for mig selv. Men der har jeg gjort lige modsat og forsøgt at være så klar som muligt, så nu den her chance nu bød sig. Og så tager vi jo til Viborg i morgen, som også har fået en rigtig god start. De har ikke tabt endnu, og de har ikke lukket nogen mål ind. Ændrer det 0 hos dem i morgen, eller bliver det svært? Det bliver svært. Det er jeg sikker på. De virker til, at de har fundet lidt melodien. De har fået en lidt klarere spillestil, der stadig er lidt fleksibel, fordi de kan skifte i løbet af kampen, og vi ved heller ikke helt, hvad de kommer med, og hvordan de vil spille. Men de har fundet en solid defensiv, og de har altid haft nogle dygtige offensive spillere, som virker til, at de har fået lidt mere en plan, end de havde før. Så det bliver en svær kamp, og det er altid svært at spille i Viborg, men vi plejer så godt tag på dem ud over resultatet, men det håber vi på også at kan få med. Tak skal du have.